Det her, det er så meget ikke nok. Hvis han bør den løbe, så kan han komme op. Du sagde, det var en lille smule. Vi ser lige, nu prøver jeg at dreje bunden. Er du klar? Vi lige skal være. Ja, vi havde to iværksættere, der talte varmt. Ja, så kom hun, altså. Ja, talte godt. Det er bare fordi, det kommer ned i alle kanterne. Enemy contact. Jeg siger ikke, at det løber lidt igennem, eller hvad? Mulvarmerne. Nej, jeg tror ikke. Den er skole. Jeg kan man lave sådan en short film. Det her skal se ud. Det er meget short. Jeg spiller på min fucking sko. Nu skal du have... Du spiller på min sko. Nej, ved du hvad? Der er sådan nogle... Det er spidt. Der røg de sidste gange. Det er min. Bare noget med det, James. Skal jeg gøre det for dig? Er du stads eller hvad? Du skal ikke hælde hurtigt. Stop! Det er værd, det er værd. Kan vi se den ligge ovenpå? Ja. Wow, cool. Vi skal jo relativt bare have det herovre, så må vi se det. Ej, så blev den helt honning nu. Sådan der, kan du se forskellen. Jamen, vi kaster en dims ned nu, for at se, hvilket lag den stopper i. Ja. Nice. Jeg tror, det stopper i olien. Hvor stopper den? Den er i halv olie, halv. Halv olie, halv rød. Og så lige bunden af, og hvad sker. Okay, 0. Eksploderer det hele. Allan får sat. Jeg kan aldrig bounce så meget. Det var bunden. Hvor endte den? Hernede. Den er lidt mælk. Jeg skal finde den eksplosion i dem. Hvor er det så dejligt? Det er i orden. Jeg vil sige, altså, det du har gjort derovre. Det eksploderer op nu. Du har noget sød derfra, ikke? Ja, og den her, jamen det er fordi... Det var mærkeligt, når du på den. Ja, det er bare Se, det er stadig lag. Ja, ja. Men der er også lidt imellem her, ikke? Lagen er der stadig. Det er lidt ulækkert. Bum!